Hej. Godt. Vi skal jo lave et forsøg. Hej Mathilde. Vi skal jo lave et forsøg med... Katrine, du må gerne rykke dig lidt tættere på Karoline, hvis du kan. Ja. Godt. Vi skal lave et forsøg med smagsløgene. Ved I, hvor smagsløgene er henne, piger? På tungen. Det er da det, de er. Ja. Så, allerførst, så skal I lige tage en skefuld citron hver. Du må også gerne, Mathilde. Lad lige de andre to først. Så må du gerne bagefter. Ikke at spise. Jo. Smag bare på det. En skefuld. Og så, Katrine, så lader du lige... var det lidt surt, Katrine? Så lader du lige Mathilde smage også. Ja, du kan godt lide citron. Det var godt. Så læg skærene igen, piger. Det var godt. Det var lidt surt? Ja. Okay. Så synes du, det var lidt surt, Mathilde? Ja. Godt. Så skal I tage lidt vand i munden og skylle munden, og så spytter I bare det ud her i. Bare lige en lille smule vand i munden, og så skyl. Sådan I ved. Yes, sådan der. Og så bare spyt det ud her i. Ja. Godt. Så får I en sukkerknald. Her, den skal I tage på tungen. Uden at spise den. Bare tag den ind på tungen, og så lad den smelte på tungen. Du må gerne lukke munden, Katrine. Nej. Stop. Katrine, du må gerne lukke munden. Den skal ligge på tungen, og så lukke munden, og så uden at bide i den. Bare lad den ligge på tungen og smelte, piger. Smager det godt? Jeg kan ikke smage. Ikke godt. Jeg er sukker. Luk munden, skat. Luk munden. Nej, ikke mere, Mathilde. Bagefter, mor. Ja, bagefter, ikke også? Bagefter, ikke også, Mathilde? Så sig bare til, når den er helt færdig, når I har den helt spist. Fordi lige når den er færdig, ikke også? Så skal I prøve at smage citron igen. Og så skal I fortælle mig, hvordan I synes citronen så smager. Sukker. Er I ved at være færdige med den? Er din færdig? Ja, så får du bare ned i maven. Det er godt. Så tager du lige en skefuld citron igen, skatter. Så holder jeg lige den anden. Også dig, Mathilde. Hey, den er faktisk lidt bedre. Den smager faktisk også af sukker. Så smagte det lidt af sukker. Ja, prøv du nu, Karoline, hvis din er færdig. Er den ikke af sukker? Den smager sukker, mor. Hvad siger Mathilde? Du kan smage sukker. Smager den af sukker? Smager citronen af sukker? En skør citron, hva'? Synes du, det smagte bedre, Katrine? Ja, lidt bedre med noget sukker på. Okay, det var ikke så surt. Nej. Ja. Du bliver hurtigt færdig, Karoline. Det er den lille pizza. Og så tager du lige en ske. Nej, den er ved at være færdig, er den ikke det? Så ned i maven med det, og så tager du lige en skefuld citron. Nej, jeg skal lige have en skefuld til Karoline. Ej, mig. Hold til mig til det. Hvad synes du nu? Det er stadigvæk lidt surt. Lige så surt som før? Lidt mere. Du synes, det var mere surt? Så prøv at lægge hende. Ja, hvad sagde du, Karoline? Sådan kun lidt mindre surt, men ikke meget mindre. Lidt mindre surt? Okay. Nu skal vi have isterninger. Nej, ikke isterninger, du. Sukkerterninger. Nå, det var det her forsøg. Tak for det, piger.